Sin drage. Fedt. Se, den her drage Isidor er meget, meget glad for små fisk. Så jeg har en hel kurv af små fisk her. Og ja, man skal jo på, hun ikke napper den fra mig. Hun kan lave et rigtig fint smil faktisk. Så hvis vi lige prøver det, så gør jeg lige sådan her. Så kan du smile? Det var dygtigt Isidor. Værsgo, tag lidt fisk. Så er der lidt godbidder til hende, så ved hun har gjort det godt. Ja, altså det kan jo være, hun bider hovedet af mig, det håber jeg ikke. Jeg håber på et kys. Hun plejer at være meget, meget sød, så jeg prøver lige at vise det. Er du klar, Isidor? Tæller I til 3? Ja, det kan være, vi skal tælle til 3. Kan I tælle til 3? 1, 2, 3. Tak skal I have, tak skal I have. Dygtig Isidor. Du skal selvfølgelig have lidt godbidder, fordi du var så dygtig. Det er rigtigt. Hun har fået morgenmad, men vi ser lige, om hun kan spise lidt mere. Skal du have en lille pølse her, Isidor? Ja, du har spist. Det var en god pølse. Hun er meget, meget glad for pølser. Så godt finde en god pølse. Ja, det kan man godt. De har nogle gode pølser her i Esbjerg. De har også en Rema 1000. Jeg tror ikke, de har flere pølser, hvis I kunne udkigge efter. Vi har været forbi nemlig. Og her kommer lidt af dem også. Det er sådan en anden type pølse. Fordi sådan en drage gider ikke kun æde den samme type pølse hver evig eneste dag. Så det er altså også lidt besværligt. Men heldigvis, se hvor hun er dygtig. Skal vi ikke lige give hende en hånd til dygtig, så meget hun spiser? Hvor hun er dygtig. Ja, det er flot. Så kan hun lige få lidt pasta også her, så hun kan få fyldt maven. Er du klar til det, Isidor? Værsgo, så får du lige lidt pasta her. Ja, det skal godt ind i maven. Sådan. Pasta italiana. Pasta italiana. Ja, det kunne vi godt lide, Isidor.